Vi har indrettet vores fitnessafdeling med det bedste udstyr. Vi ønsker at give dig den højeste kvalitet, både hvad angår udstyr og effektivitet. Premiumbeat.com. Du kan deltage på mange hold hver dag. Alle holdtræninger foregår i mindre grupper, så vi sikrer kvalitet og effektivitet. Fitnessafdelingen har et bredt og varieret program med de nyeste og mest effektive træningskoncepter på markedet. Du kan træne både i maskiner, i frivægtsudstyr eller funktionelt på gulvet, tilpasset dine ønsker og mål. Vores topprofessionelle cykelsal har de nyeste wattcykler. Cykelbiograf med virtuelle ture og motiverende instruktører, der giver dig udfordringer på alle niveauer. Med fitnessabonnementet har du endvidere adgang til motionssvømning i 50 meter bassinet samt hold i vand. Du har også fri adgang til saunaen ved 50 meter bassinet samt andre fordelagtige priser i resten af huset.